Hej alle sammen. Ja, så er vi i Strasbourg igen, og den her gang optager jeg lige på vejen, fordi der er simpelthen så smukt og skønt her i Strasbourg i forårsmånederne. I den her uge, der er to store sager på dagsordenen. Den ene handler om copyright og hvordan vores internet skal se ud i fremtiden. Hvad skal vi have mulighed for at dele med hinanden? Hvad skal vi have mulighed for at lægge op på sociale platforme af alle mulige art? Og den anden store slåskamp handler om, hvad for nogle rettigheder skal lastbilchaufførerne egentlig have, når de kører rundt på Europas landeveje. Skal de køre til 15 kroner i timen, eller skal vi fx have lov til at kræve danske lønninger på danske veje? Det er helt uden tvivl de helt store diskussioner, som vi både skal diskutere og stemme om i den her uge. Og ja, følg med, så skal jeg fortælle jer, hvordan det går. Og sådan en dag her, hvor vi skal stemme om store, vigtige emner i parlamentet, der er det ofte sådan, at vi bliver mødt med alle mulige velkomstkomiteer, kunne man nærmest være fristet til at sige, ude foran parlamentet med folk, der prøver at fortælle os ting. Her står blandt andet nogen, der spiller musik, og ja, så er der så nogen, der deler de her materialer ud, som de er meget begejstrede for det nye copyright-direktiv, i modsætning til de tusindvis af mennesker, som har skrevet e-mails til os og virkelig bedt os om at stemme imod. Så meningerne er i hvert fald meget delte. I dag der skulle vi faktisk have stemt om vejpakken, og det handler jo om de her lastbilchauffører og hvilke rettigheder de skal have på vejene. Skal de for eksempel have lov til at få ordentlige løn- og arbejdsvilkår, og hvor lang tid skal de egentlig have lov til at køre uden ordentlige pauser? Vi ved jo i forvejen, at der er rigtig mange lastbilchauffører, som fortæller, at de bliver meget, meget trætte, når de kører. Nogle gange så fortæller de om, hvordan de vågner, når de kører ud over rumlestriberne ude på motorvejen for eksempel. Og derfor er der brug for, at vi strammer reglerne op. Men EU-parlamentet har meget svært ved at finde en måde at gøre det på. Og det skyldes blandt andet, at hvis vi skal gøre noget effektivt, så kommer vi faktisk til også at skulle bryde lidt med EU's indre marked. Så vi skulle have stemt i dag, men der kom over 1600 ændringsforslag. Der er simpelthen kommet så mange forskellige forslag, at det er blevet udskudt en gang til. Nu er det blevet sendt tilbage til udvalget, og så skal vi måske stemme om det i næste uge. Men det her det er altså meget typisk EU-parlamentet. Vi har simpelthen kæmpet om den her sag i flere år efterhånden, og tingene bliver bare ved med at blive udskudt. Og det var så alt det, jeg havde valgt at sende her fra EU-parlamentet i Strasbourg i den her runde. Vi har tabt en kæmpe afstemning omkring copyright, hvilket virkelig var et nederlag. Og vi har ikke fået stemt om transportparken. Den er blevet udskudt til næste uge, fordi der var så ekstremt mange ændringsforslag. Og samtidig så kører lovgivningsmaskinen på fuld drøn. Og nu kan I se her, nu står jeg inde i gården i parlamentet. Og det er blevet sent, og det er mørkt. Og nu tror jeg, at vi siger tak for den her gang. Husk at trykke abonner, husk at smide et spørgsmål, hvis du har et eller andet, eller en kommentar. Jeg hører altid meget gerne fra jer.